Her har vi Svend Åge, og hans opvækst, den var hård, da han blev opdrevet med strikse forældre, og i hans barndom fik han ikke vist omsorg om lige så meget, som han ønskede, og havde dermed ikke en tæt relation med hans forældre. Hvis han talte igen eller brugte skældsord, slog hans far ham, hvilket kan tyde på, at han levede i en patriarkalsk familie, hvor hans far var over hovedet og tog alle beslutningerne. Igennem hele hans opvækst blev han omsorgssvigtet, men det største svigt for ham var, da hans mor fortalte, at det var hans beslutning om, at han ville dø. Igennem hans liv arbejdede han i et cirkus, hvor han gjorde kvinder gravide. I alt er han far til 16 børn. Af de 16 børn har han ikke kontakt til majoriteten af dem. Gennem hele hans liv havde han drukket og taget diverse stoffer og været fysisk voldelig over for hans kone og børn. Han drak sine sorger og følelser væk, da hele livet føles for overvældende for ham til at være ædru. Den sociale arv kan have stor betydning for Svend Åge, grund til hans opførsel over for børnene. Han oplevede et stort omsorgssvigt af sine forældre, blev slået og følte sig ikke elsket. Han vidste godt, at han havde en dårlig barndom, men ubevidst kom han til at videreføre de omstændigheder, han voksede op med til hans børn. Hans forældrekompetence er begrænset, da han tager kokain og bliver ofte fuld foran og med børnene. Han anerkender heller ikke, at børnene alle sammen har taget psykisk skade, og hans måde at gøre bod på fortiden ved at tage et lille plaster på det omsorgssvigt, har forvoldt alle børnene og ikke hjælper så meget. Christina. Hendes far var alkoholiker gennem næsten hele opvæksten. Da hun blev anbragt i plejefamilie, stoppede faderen med at drikke alkohol i en årrække. Hendes mor har været der i hendes opvækst, men har været ligeglad med problemerne. Christina er meget godtroende om hendes far. Hun har også som sin far en trang til alkohol. Eftersom hun var den yngste af hendes søskende, der blev taget væk, kan det være, at hun ligesom alle aldrig har fået den samme kontakt eller relation med sin plejefamilie, som hun havde med sin biologiske familie. Og det kan være, at hun aldrig følte, at hun havde en far at se op til, og ikke havde en faderrolle i sit liv, hvilket kan forklare, at i sit voksenliv, at hun begyndte at have kontakt med Åge, selvom kontakten ikke rigtig var det bedste for hende, og at den faktisk måske var mere psykisk skadende for hende end lindrende, og det kan være, at hun ikke rigtig kunne holde op med at have den her kontakt med ham, da smerten over ligesom at miste ham, eller at han ikke var der en stor del af hendes opvækst, den har hun aldrig rigtig glemt, og hendes desperation, den vinder ligesom over det her, at hun faktisk er skadet af det. I fremtiden så tror jeg, at hvis hun vil have det bedre psykisk, og det gør hun egentlig udtryk for, så skal hun ud af det her miljø, som hun er i nu. Hun behøver ikke at droppe kontakten med faren, men hun kan ikke rigtig hjælpe sig selv eller få det bedre, hvis hun fortsætter det her samme giftige mønster. Men det kan godt være, at hun trænger til ligesom at få et lille skub til at tage det her skridt. Ivan er narkoman og ikke en del af familien, da han har valgt at ikke holde kontakt med nogen af dem. Ivan var også en af søstrene, som blev tvangsfjernet fra Svend Åge og hans kone, og placeret i en plejefamilie. Konsekvenserne af denne handling i hans liv kan være, at han ikke har fået realiseret sig selv, for at man kan trives i samfundet. Skal man også have fundet anerkendelse for flere forskellige slags scener i ens liv. Og i den private sfære kan det fx være, at han ikke har fået nok anerkendelse, og ikke har følt sig elsket i hans plejefamilie. Hvis han ikke har følt sig elsket, har han ikke kunnet udvikle hans identitet og selvtillid, som er med til at føle, at han hører til. Derfor har denne faktor kunnet betyde, at han har været nødt til at finde fællesskaber andre steder end derhjemme. Og det kan være, at han fandt det og følte, at han passede mere ind der, og derfor forlod det gamle fællesskab, altså hans familie. Så har vi Michelle, Daniel og Gitte. Og Michelle, hun har altid været utilfreds med hendes mor, da hun ligesom har følt, at hun aldrig har været der for dem. Og Daniel, han har haft en stor tendens til alkohol og stofmisbrug, samt en meget aggressiv adfærd, som har gjort, at det har endt ud i slåskampe og diverse ting. Så har vi Gitte, som er Svend Åges eks. Hun har været ædru, siden de gik fra hinanden, siden de har fået skilsmisse. Og hun var ellers glad for Svend Åge, men hun fandt ligesom ud af, at han var dårligt selskab for hende. Så derfor valgte hun at få den her skilsmisse. Ja, samfundet skal have en tydeligvis større rolle, når der er tale om sådan her familier, der involverer omsorgssvigt og misbrug,
da det viser sig, at hver barn, der oplever at have en eller flere alkoholiserede forældre, er op til 6 gange mere belastet end det gennemsnitlige barn, hvilket bare viser, at samfundet og kommunen de er ligesom nødt til at være mere opmærksomme på børn med den her slags opvækst, for at de får en god opvækst og et godt voksenliv. Og familieterapi. Fordelene ved, at familien vil komme i familieterapi, det er, at hvis familien indgår i familieterapi, kan de muligvis få styr på de skader, der er i bånden mellem familien, og måske få snakket om forhold til alkohol og stoffer, da forældrene og ens børn ikke skal på nogen punkter være involveret i sådan et miljø, og især ikke sammen. De kan få en forståelse for, hvad der er rigtigt og forkert, da det ikke virker til, at familien har styr på, hvad etik er. Og ulempen ved, at de indgår i familieterapi, det kan være, at det ikke fungerer for dem, og det bare gør situationen værre, da Svend Åge er en meget bestemt herre, og han finder sig ikke rigtigt i, hvad andre mener, og det kan gøre, at faren bliver endnu mere ustabil, og det er ligesom ham, der er kernen i den her familie. Plejefamilie. Fordelene ved, at børnene kommer i plejefamilie, kan være, at det er bedre for dem, og de får bedre og sikre rammer, og få styr på de psykiske skader, de har fået ved at være med Svend Åge og hans kone. Ulemperne. De føler sig måske tvunget til at være der, og de har det dårligt med, at de ikke kan se deres rigtige forældre. Og de har det måske også dårligt med plejeforældrene, og de savner måske deres rigtige forældre. Og kommunen. Fordelen ved at få kommunen indover, det er, at de kan måske gribe ind og hjælpe familien på rette spor, da familien ikke ligefrem er en kernefamilie. De kan tilbyde ydelser, f.eks. som økonomisk budgettering, psykologi, som kan være den her eller familieterapi osv. Det kunne være med til at gøre familien helt igen, og ikke være lige så splittet, som den nu er. Og ulemperne ved det her, det er, at kommunen tager tingene forkert an, og gør, at nu skræmmer familien væk, og hvor de ligesom bare fortsætter i deres gamle vane. Så har vi kigget på, hvilken slags familietype den her familie den potentielt kunne være, og man kan ikke rigtig vide med sikkerhed, hvilken slags familietype, altså den oprindelige familie var, altså før tvangsfjernelsen skete, men der er nogle ting, som der peger på, at det kunne være lidt ligesom en patriarkalsk familie, men får indtrykket af, at Svend Åge Madsen, han var ligesom overhovedet af familien, og det får man altså også et lille glimt af, når at Christina i dokumentaren fortæller ham, at hun gerne vil være en pædagog, og så spørger han hende ligesom ledende, om det virkelig er det, som hun vil, og det får man ligesom, så får man fornemmelsen af, at hun forvandler sig ligesom til den her lille datter, som har brug for, at hendes far giver hende lov til at give hende lov, før hun ligesom tager beslutningen, som der egentlig omdrejer hendes liv og ikke hans. Ja, det var det.